En gennemsnitlig dansker køber i gennemsnittet 16 kilo tøj om året. Produktionen af 16 kilo tøj kræver ikke mindre end 58.000 liter vand. Det svarer til 3 brusebade om dagen per dansker. Produktionen udleder 640 kilo CO2 om året. Derfor synes vi, at I skal vælge vores projekt, der har i sinde at genanvende gammelt tøj og sy det om til nyt tøj. Det er nyt, det er flot, det er genbrug. Vælg os i dag. Så hvis du har noget tøj, du er træt af, så kan du komme ned i syværkstedet og smide det i den kasse, vi kommer til at have stående fremme. Og hvis du selv er et barn, der har lyst til at sy noget af dit eget tøj, kan du komme derned og sy det.